Det gik op for os, at hvis vi skulle have et navn på produktet, så måtte vi faktisk også beskytte det. Hvis ikke vi beskyttede det, havde vi ikke nogen mulighed for at dække os ind, hvis nogen skulle komme efter os. Og i værste fald betyder det jo, at man må trække sit produkt tilbage. Hej. Hej. Jeg vil gerne kigge på en cykel. Til børnetransport. Ja. Bulleten er vel den første sekssædede ladecykel, der findes. Så kommer den så her med 11 gear. Ja. Bæltedrev, lås. Det er ikke engang kæde. Nej. Skal altså prøve at ringe klokken, ikke? Det skal man. Ja. Sådan. Yes. Den er hurtig. Den er nem at få rundt i byen. Du kan bruge den for alt fra børnetransport til at køre budkørsel, til at bringe pizzaer ud, til din almindelige transportform, når du tager ned og handler i supermarkedet. Da vi gik ind og undersøgte markedet, var der ikke noget, der havde afløst den 70 år gamle Long John. Der var ikke nogen, der havde opdateret den, givet den nye farver, givet den nyt udstyr, gjort den til et moderne køretøj. Det gik hurtigt op for os, at Bulleten godt kunne gå hen og blive en god forretning. Velvidende at det navn, som vi havde valgt til vores cykel, godt kunne være meget attraktivt for mange andre produkter, blev vi nødt til at sikre os, at vi havde lige præcis navnet Bullet, når det galt cykler. Vi gik ud og købte retten til varemærket. Først i Danmark, og sidenhen købte vi retten til det europæiske varemærke. Det gjorde vi for at få arbejdsro, for at få lov til at udvikle på vores produkt, uden at nogen i mellemtiden kom efter os, for at fortælle os, at det må vi slet ikke. Det giver ikke nogen mening, at man går og udvikler, hvis man ikke har dækket sin ryg. Vi har selv oplevet andre firmaer komme ud med navnet Bullet. Er den ved at være klar? For et par år siden kom der et løbehjul på markedet i en stor dansk legetøjsbutik. Kvaliteten på løbehjulet var ikke særlig god, og det er vigtigt for os, at vi håndhæver, at Bullet er af en vis kvalitet, og derfor kan vi ikke have sådan et løbehjul på markedet samtidig med samme navn som os. Så hvad er det for en lygte? Er det det nye, vi har fået ind? Det er sgu da ret godt. Jeg sidder lige bagved deroppe, så den virker bag til os, når man tænder og slukker. I dag har vi jo købt rettigheden til Bullet, ikke bare i Danmark og Europa, men også i Japan, i Australien, i Norge, andre ikke-EU-lande. Og det er en enorm værdi for vores firma. Hvis vi en dag fik lyst til at sælge firmaet og sælge hele konceptet, så repræsenterer navnet Bullet en grundværdi i firmaet, som er langt højere end de penge, som vi i tidernes morgen ofrede på det.